Du smager, hvor du 76. 101 liv. Fine. Har nu, har nu. Hvad? Altså, hvad laver folk? Hvad ved det, de bygger ikke? Jeg er dræbt. Nå, okay. Den er alt for nå, nu, man. Kom, fisk, fisk. To. Men jeg kan ikke spille zone. Okay, kom, drop. Ja. Kom, jeg bliver headshot sniped. Oh my god, Mats. Nej. Hvad skal jeg gøre der, altså? Ikke noget. Jeg blev sgu headshot sniped med